Hej, velkommen til Bent og Bent. Det er ikke et eventyr lige nu. Jeg vil bare sådan bygge et kæmpe Bent og Bent logo, som vi kan kalde det, ud af brosten, cobblestone og sådan. Hvad? Ja, måske bliver denne video måske lidt kedelig, men vi speeder det op, mens vi bygger, eller jeg bygger, og så bagefter, så har vi noget at fortælle jer. Ja, vi giver en masse informationer om, hvad vi har gjort på det sidste. Ja. Lad os bare gå i gang, og vi speeder videoen op og sætter noget musik på. Sådan der. Y'all ready to leave? They not ready to leave. And Jay not ready to leave. So only one thing left to do. Let's go! Let's go! So hard, motherfuckers wanna find me. First nigga gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Fall so hard, this shit crazy. Don't know that no shit phase me. Og ja, sådan så vores lille logo ud. Det tog ikke så lang tid at bygge, men alligevel, vi fik det bygget. Altså, det var bare lige sådan noget hurtigt, vi kunne lave i den her smarte video. Ja, og så nu til informationen. Vi har fået lavet en baggrund, og vi har fået lavet et logo, som I kan se på vores side. YouTube-kanal. Ja, og så er det bare, at vi mangler, hvad sker der med? Vi mangler en intro. Hvis der er nogen, der vil lave det, så kunne det være sådan super. Hvad sker der lige nu? Nå, men Ja, vi har fået oprettet en Facebook-side, som hedder bentdergamer.dk. Ja. Og det skal I bare søge på Facebook. Og det kunne være dejligt, hvis I inviterede vores venner ind til at se vores videoer, så vi kunne få nogen, der så vores videoer, så det ikke bare det var sådan, at vi lavede videoer på intet, altså. Det kunne være dejligt. Ja, det kunne det. Men jeg vil lige hurtigt lave sådan et enchantment-sted, fortryllelsessted, hvor vi vil opgradere det område, vi lige har taget på, og så ingenting, eller hvad. Men ja, så er det bare tid til at finde en bogreol. Er det ikke? Jo. Der var den. Og så stiller vi den lige her. Eller faktisk, så vil jeg vise, hvordan at man får maksimum. Jeg ved ikke helt, om det er rigtigt af maksimum det her, men så går man 2, 3 op. Altså 3, hvis man også skal have det som tag. Det vil vel ikke give noget bedre. Men ja, sådan her gør vi så. Så bygger vi bare, som I kan se, 4 op, og 1, 2, 3, 4, 5, 5 i siden, og her 1, 2, 3, 4, 5 også, og så, som vi jo skal sige, ja, sådan er det her jo bare, så lavede vi lige en fail der, og så sætter vi bare lige ting, man ikke skal bruge til noget på. Og vil I så være klar? For XP give, skal vi sige 500, og XP 500, game mode, survival, XP 5000, og altså bare lige sådan, før vi kan beholde det. Sådan der. Så tager vi vores armor af. Hov, hvad skete der? Så er vi nødt til at tage kreativ på igen. Skete noget underligt. Hov.
Sådan der. Nu går vi ind og gør det 30. Hvad jeg har prøvet, så er 30 det maksimum, man kan have det. Så har vi ikke nok mere. Sådan der, så har vi nok. Og vi skulle lige med enchant det. 30. 4 fald. Så sætter vi lige det hele på og smadrer den her blok. Jeg skal lige hurtigt gå i kreativ. Og ja, det her det er nok en kedelig video, men alligevel Nødvendigt. Og så skal vi lige se, om det fjerfald, man har, det gør, at man mister mere liv. Eller lad være med at miste mere liv. Er du klar? Det gjorde det faktisk. Normalt så vil man dø der. Skal vi tage en demonstration af det? Kreativ. Jeg flyver op. Er I klar? Det er faktisk så vil man ikke dø af det, men alligevel. Det beskytter mig. Ja. Det er bare jeg ved ikke helt, hvad vi skal vise nu. Det var nok bare det for den her video. Undskyld for, at vi spildte din tid, og tak for, at du så med. Vi ses i næste episode af vores eventyr. Hej hej. Og så kommer vi lige til at tage det på.